Så en rigtig svær forhold i dag, og to under par. Hvad har du selv at sige til det? Jeg må indrømme, da jeg stod på første tee i morges, og jeg slog et super godt drive, en flad en, og midt imellem 5 og 6 jern. Normalt så står man og slår et trævurt, og så måske en lille wedge ind eller et eller andet. Og så på den her bane, hvor man hele tiden skal holde sig i fave og sådan noget, der, jeg tænkte, man kunne lave hvad som helst i dag. Men så jeg slog nogle gode slag, og jeg elsker det her sted, ikke? Så lige pludselig så var det nærmest sådan lidt déjà vu fornemmelse, selvom at det ikke gik ligesom sidste gang, så havde jeg det bare helt vildt godt derude igen. Valderrama-specialisten fortsætter. Du kommer ikke udenom det nu. 2-1, og du lægger 4 i øjeblikket. Ja, men det er jo vildt fedt. Men jeg så Keimer der havde udtalt, at det var hans favoritbane i verden. Og det er sgu fedt at høre, fordi den adskiller sig meget fra mange baner. Og det er sådan lidt, at enten så elsker man den, så hader man den, men det er sgu fantastisk. Og de slag, som man skal slå herude, og det short game, som man skal have, og så med lidt vind oveni, altså det bliver ikke ret meget sjovere end det her. Nej. Man bliver testet simpelthen overalt derude også. Ja, det gør man, fordi selvom banen er kort, så med det samme, der er lidt vind, jamen, så skal du slå nogle drives også med driveren. Og du skal kunne kurve den, og der er dogleg hele tiden og sådan noget, ikke? Så det er bare fedt. Med det her resultat, uanset hvad det lige præcis bliver her til sidst, så er du i hvert fald sikker på Dubai World Championship. Jeg ved, det er ikke det, du sådan har gået og fokuseret på. Du tænker meget længere fremad. Hvad snakker om de næste turneringer, du skal ind i? Nej, men altså, det der har været vigtigt for mig, det var at fokusere på den proces, som jeg er i. Og det er klart, at I vil selvfølgelig gerne snakke resultater, og jeg vil selvfølgelig helst undgå det. Og sådan skal vi finde vores balance løbende, og det er fint nok. I sidste ende, så vil jeg selvfølgelig også gerne... I sidste ende er resultaterne selvfølgelig altafgørende for mig, men jeg er klar over, at den eneste måde, jeg kan gøre det på, det er at fokusere på processen, og derfor så prøver jeg selvfølgelig at gå imod den strøm, som I sætter i gang hele tiden. Sådan er det. Men ellers nej, så skal jeg spille, nu har jeg en uge fri, ikke? Og så skal jeg spille Singapore, Hong Kong og så forhåbentlig Dubai. Ikke? Og så en anden ting, som jeg kan glæde mig helt vildt meget over, det er jo, at den her kommer til at kvalificere mig til World Matchplay næste år. Så den var jeg rigtig tæt på sidste gang, men jeg kan huske Dyson og Wilson, de spillede vildt godt i Dunhill lige for at banke mig ud af den. Så det glæder mig vildt meget til at komme til at spille den. Jamen, held og lykke videre, Søren, med alle processerne. Tak for det.